Den har længere rækkevidde end ID3. Den har hurtigere opladning end ID3. Den har flere hestekræfter end ID3. Og så koster den nye ID2 bare fra 190.000 kroner. Er tyskerne endelig på sporet af en rigtig elektrisk folkevogn? Halløj. Volkswagen har netop afsløret deres nye ID to All, der om få år skal munde ud i ID2. En elbil i golfstørrelse til prisen for en Polo. Den produktionsklare udgave vises frem i slutningen af 2025, og efter planen kører bilen ud på vejene året efter. Det mest bemærkelsesværdige er dog ikke designet, det er derimod prisen. Eller rettere prisen sammenlignet med bilens tekniske formåen. Volkswagen sigter mod en salgspris på bare 25.000 euro, hvilket svarer til knap 190.000 danske kroner. Alligevel er det en bil, der overgår den dyre ID3 på flere væsentlige punkter. Lad os lige sammenligne med den nye ID3, der kommer på gaden til efteråret. Bemærk, at ID2 med sine 226 hestekræfter har kraftigere motor end den nye ID3. Den har også længere rækkevidde og kortere ladetid, ligesom bagagerummet er væsentligt større. Nu skal de her tal jo tages med et vist forbehold, for der kommer næppe en ID2 med en rækkevidde på mere end 400 km til en pris på under 200.000 kroner. Ligesom de andre ID-modeller kommer der med garanti flere batteristørrelser, og det er næppe den billigste udgave, der får den længste rækkevidde. Men det viser lidt om, hvor tyskernes ledestjerne er. Bemærk også, at ID2 er forhjulstrukken. Det bliver så den første ID-model, og det skyldes, at ID2 bygger på en helt ny platform, nemlig MEB Entry, der er lavet til mindre biler. Det ser også ud til, at ladestikket er rykket frem til bilens forende, og det er jeg stor fan af. Indenfor har konceptbilen en 12,9 tommer stor multimedieskærm og et 10,9 tommer stort instrumentpanel over rattet. Billeder viser, at sædevarme og bilens tozonede klimaanlæg kan betjenes via fysiske knapper. Skærmopsætningen minder en del om det, Volkswagen viste med ID7-konceptet, men der er også blevet plads til lidt spas i form af en retro-styling, hvis man er til den slags. Under skærmen er der plads til trådløs opladning af 2 mobiltelefoner. De holdes fast ved hjælp af magneter, fortalte Volkswagen. Bilen har adskillige USB-C-stik med 45 watt opladning, og der er endda et 220 volt stik. Jeg ved, at det vil glæde en række af mine kongoleger, at bagruderne nu igen har fået deres egne knapper, i modsætning til på ID3, 4, 5 og Boss, hvor man skulle vælge for- eller bagruderne for at betjene dem. Det er også ret imponerende, så meget plads Volkswagen har fået ud af den relativt lille bil. Der kan være 490 liter i bagagerummet, når sæderne er oppe, og 1330 liter med sæderne nede. Der er også blevet plads til ekstra 50 liters opbevaring under bagsædet, eksempelvis til ladekabler. Årsagen til den gavmilde plads er MEB Entry-platformen. Motoren og resten af elektronikken er nemlig placeret i bilens forende, så der er masser af plads at lege med i bagenden. Med hensyn til designet, så er Volkswagen trådt et skridt tilbage til tidligere dyder. ID to All minder i høj grad om Golf og Polo og har slet ikke det futuristiske look, der blev smurt hen over ID3, 4 og 5. Endnu et tegn på, at Volkswagen sigter efter en mere traditionel og bred kundegruppe frem for first moverne. Under alle omstændigheder er det et meget spændende projekt, Volkswagen har præsenteret. Jeg glæder mig til at se, hvor det ender, når produktionsmodellen vises frem om lidt over 2 år. Hvad tænker du? Tusind tak, fordi du så med. Hvis du kan lide videoen her, så giv den et like. Og hvis du vil se, hvad vi laver fremover, så abonner på vores kanal.